Hej, Krebs! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Men inden vi går i gang med din læsning, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning, så skal du kontakte mig, og så finder vi en tid til dig. Jeg vil opfordre dig til at tjekke mit website ud. Det er altså her, du kan købe alle de her kort, som jeg bruger i videoen, og blandt andet de smykker, som jeg har på nu, og en hel masse andre magiske ting. Når det er sagt, så vil jeg altså opfordre dig til at se din måne ascendant video også. Og ved du ikke, hvad dit måne ascendant tegn er, så er der links i teksten under videoen her, hvor du altså også ser, hvad det er for nogle kurser, jeg afholder, og hvad det er for nogle messer, jeg kommer på det kommende halve år. Når det er sagt, så lad os komme i gang med din læsning, for jeg er helt sikker på, at du er edderspændt derude. Og det må man sige, det kan jeg godt forstå. Det er bare sådan, kære krebs, at nu har du fandme fået nok. Nu er det slut. Nu vil du ikke mere. Og det er altså, det er no mercy. Du er færdig. Der er nogen, der har trådt dig over tæerne voldsomt. Det kan være en kæreste, det kan være en ven, en veninde, en kollega, et familiemedlem, whatsoever. Men du er færdig, du er done, der er lukket, der er slukket. Du vil ikke mere, du kan ikke mere. Det er det kort, vi har på dit bevidsthedsplan. Hvis ellers jeg kunne få kortet op i hånden her, så du kan se, hvad det er, jeg taler om. Det er slut. Prut, finale, det er lukket kapitel. No more mercy. Vedkommende skal nok komme retur. Men ved du hvad? Det er skide ligegyldigt. For når jeg spørger ind til bærernes S på hovedet, så får du stavenes dronning. Du skal nok finde dig selv igen. Du skal nok finde styrken igen. Også selvom, at det følelsesmæssigt er lidt svært lige nu. Kigger jeg på dit tema, så får du The High Priestess. Du owner dig selv. Du finder hjem på hjemmebane igen. Du henter alle antennerne, som sidder ude i de her negative, destruktive, følelsesmæssige energier hjem til dig selv, så du igen finder din styrke. Det her, det er et af de stærkeste spirituelle kort. Du connecter så meget til dit højere selv. Er du alternativ behandler, så vil jeg bare sige, det er bare med at lave dine klaverjancer, eller readings, eller behandlinger, eller hvad du laver her i september måned, fordi dine budskaber kommer til at gå knivskarpt igennem. Shit, en lækker energi. Og jeg vil bare lige sige, jeg er også krebs, så det kan jeg altså godt lide at høre, til trods for, at energien måske er lidt tung til det følelsesmæssige. Du står rigtig stærkt i dig selv, og du begynder at kende dit værd. Du ved, at du fortjener mere, og du omfavner din sårbarhed. Og det er okay. Det er okay, jeg synes, det hele er noget lort, som vi siger i Jylland. Men det ændrer ikke på, at når du egentlig anerkender situationen for, hvad den er, så stiger du i levels, og du kan rent faktisk mærke, at du får det bedre. Og det er sådan, at når vi er kede af det, det er bare en passiv følelse. Er vi vrede, bliver vi altså tændt indeni, så bliver vi handlingsdygtige. Så find du bare vreden frem, krebs, hvis det er det, der skal til. For you own the power. Og kigger vi på dit underbevidsthedsplan, nej, du er færdig med at samarbejde. Der er ikke mere at give af. Ingenting. Du er done. Der er lukket for det varme vand. Du kan sige, bare ærgerlig, sunny boy. You had the chance, men du tog den ikke. Og det er bare ærgerligt. Jeg gav dig en lang linje.
du valgte at give mig en frygtelig kold kan vand ned over hovedet og gå din vej. Og det er okay. Det er okay. Kan du have det rigtig godt. Og velvidende, at du vil ærge dig resten af dit liv over, du ikke greb chancen. Men jeg har det godt. Jeg er et godt sted. Og heldigvis er det sådan, at når de seks mønter dukker op, så er der altså overflået, der er plus på kontoen, både på den energimæssige del, men jeg ser altså også, at der kommer ekstra penge på kontoen i september måned. Det bliver en virkelig god måned for dig. Så står du bare stærkt i dit lys, kære krebs, du shiner, og det pynter, at du sætter din fod ned så stærkt. Altså, for du er ikke kravlet i hus, du er ikke gået i skjulested, du har ikke sat en facade op. Nej, du har bare sagt, nok er fandme nok. Og det er slut til at sparke til dit ømfindige hjerte. Hvis ikke man kan opføre sig ordentligt, så skal man bare ikke være i dit liv. Færdig slut. Og det er ligegyldigt, fordi når du er kommet til den her aktive handling, så åner du dit lys, og du står så smukt og stærkt i dig selv. Men jeg vil bare sige til dig, når jeg kigger i dit bundkort, følelsesmæssigt, så er der lukket. Du har ikke mere at give af. Det er tomt. Og den her person vil forsøge at komme ind igen. Men forget it. Lad være at åbne dig selv op. Du vil bare havne i den samme situation en gang til, og har du ikke allerede brugt nok krudt på den her sag? Ja, jeg spørger dig bare. Hvad er det, du overser i september måned? Jamen det, du overser, det er, at modparten også lider. At modparten også har ondt i sjælen. Men ved du hvad? Det er ligegyldigt. Det er ikke dit problem. Du har kæmpet med din smerte. Men der var vedkommende der ikke for dig. Så du sørger for at holde energien hjemme hos dig selv. Kig på, hvor værdifuld du er. Du fortjener fandme bedre. Den er ikke længere krebs. Du fortjener bedre. Og når jeg trækker et orakelkort på, hvad er det du ser, så får du narrens omfavnelse. At omfavne, at omvand, eller for... Jamen, det er rigtig svært at læse. At forvandle smerte. Jeg kan overhovedet ikke læse, hvad der står. Men når vi taler om narren, så taler vi om at starte fra scratch af. Og så starter vi fra nulpunktet af. Og lige nu, der er du følelsesmæssigt i lavsænk. Tag dig af din sårbarhed. Det er okay. For når du gør det, så kommer du hurtigere på benene igen. Og så er du hurtigere klar til at påbegynde et nyt eventyr, og tro mig, krebs. Der er masser af eventyr til sådan nogen som os. Hvad er det, du bør være særlig opmærksom på i september? Du bør være opmærksom på at beraderne oppe. Ikke tro på alt, hvad du hører. Og så skal du videre. Du skal videre i teksten. Du skal ikke være hængende. Der er ikke noget, der er værd at vente på her. Og når jeg spørger oraklet, så får du støvdjævlen at flytte sig væk fra stagnation. At flytte sig væk fra stagnation. Og det er lige præcis det, du står i lige nu. En situation, der er stagneret. Luk dit hjerte. Det, du før havde så store følelser for, luk det. Du fortjener bedre. Gå din vej. Men gør det. Uden en dyd. Gør det stille. Og så vis verden, hvor fucking fantastisk du er. For det er du, kære krebs. Budskabet fra dine engle. Jamen, det kan godt være, at det er lidt svært følelsesmæssigt. Og tankerne kører lidt i ring. Men du har styrken til at komme igennem den her proces. Det er en konge. Det er det allerstærkeste kort. Og stævne, det er alt det, der fylder vores behov.
så vid, at englene hjælper dig på alle mulige andre planer i dit liv med at opnå succes. Lige nu er det tid til at hele, og det kan godt være, at sårene er sværest om aftenen, når du ligger der i sengen. Men så bed universet om at komme og give dig noget healing og hjælp med at få styr på de her følelser, du mærker herinde. Når jeg trækker kort fra din engle, så får du arkenglen Dorenka. Honor your psychic abilities, see through illusion. Så sæt pris på dine spirituelle evner. Og hvad var det, der stod? See through illusions, altså se igennem den illusion. For det var en illusion, den kærlighedsrelation, som du har været i, uanset om det er en god ven, der har trådt dig over tæerne, om det er en partner eller noget helt andet, at du kæmper med lige nu på et følelsesmæssigt plan. Men det var en illusion. Englene siger også, mit hjerte kender vejen. Mit hjerte kender vejen, så din hjerte ved godt, hvilken retning det skal gå. Og vejen, det er målet. Og du er på vej i mål. Et godt råd til dig, det er, at selvom du vil være en veksteltilstand i september måned, skal ikke, skal jeg tage kontakt, skal jeg ikke tage kontakt, så beder universet dig om, be silent, ti stille, lad være at sige noget, lad være at tage kontakt, lad være at indlede kommunikation. Giv den kolde skulder. Gå i stilhed. Behold din værdighed. For du er så meget på toppen. På så mange andre planer. Lige nu har du altså brug for at gå ind i det smertelige og være i det, der er lidt svært lige nu. Kære krebs, det var, hvad jeg havde til dig her for september måned. Det er den barske læsning. Giv mig endelig en kommentar i kommentarfeltet. Og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Book en læsning, hvis du tænker, det her det var fedt. Jeg vil gerne vide noget mere. Og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du passe rigtig godt på dig selv? For du er værdifuld. Ha' det godt. Hej.